Hej podcast! Det er Viggo her. Og jeg hedder Kian. Vi skal have bygget nogle huse til en landsby. Ja, og vi skal også nogle gange spille med liv og prøve at dræbe nogle zombier af det. Jamen, Kian, jeg havde tænkt på lidt, at vi skulle lave den først uden liv. Og så bygge hver vores hus. Ja, det er og så skal du godt med liv? Eller uden liv? Jeg har sat den til snyd. Nå. Skal man starte med liv? Hvis det er med snyd. I bollerne. Jeg skal have mig et webkamera seriøst. Så jeg kan sætte det her op, og så kan vi filme vores ansigter samtidig. Okay, kan vi se, hvad vi jeg glæder mig til at bygge mit hus. Det skal være sådan... Hvordan tror du mit hus det bliver? Et hus nede i jorden. Hvad sagde du? Vi snakker jo til computeren samtidig. Nå! Undskyld, vi sludrer lidt med hinanden hele tiden. Jeg rykker lidt. Det skal være med liv, eller uden liv. Ja, det gør jeg også. Du sidder fast i et stykke træ! Nej, det er ikke træ. Så. Det er jord. Også træ. Nem. 1-0. Ups. 1. Først skal du bygge dit hus, så bygger jeg mit hus. Jeg skal lige få det til at lade være med at lægge. What? Der er en gris, der flyver. Nå, ikke alligevel. Dumme gris. Vi skal finde et godt sted at bygge. Ja, det er et godt sted. Her ved floden, fordi så kan man bare bygge nogle både der, så kan man sejle ud. Floden er bedst. Jeg vil lave mit op på bjerget. Bjerget? Så går jeg hernede. Jeg skal ned for pokker. Sådan her gør man det. Au, det må gå ondt. Hvis man ryger ned for flere millioner meter højt op. Taken? Maddie. Hvorfor står der taken? Jeg skal have nogle TNT'er som fælder. Og så noget sand. Tag noget sand, Kian. Jeg kender noget godt noget. Nå jo, fordi så kan man lige sætte et stykke jern, så kan de hugge, og så rører den ned. Nej, Kian, du skal sætte noget sand. Ja, det er noget sand, og så tage en pressure plate. Vi skal lige have vores sten. Vi skal også have en pressure plate. Vi skal have en pressure plate. Nej, jeg vil bygge mit hus af det her. Og så skal jeg lige have trapper. Nå, du skal også tage pressure plate. Det er en god fælde. Pressure plate. Ja. Nå jo. Nej, en sten på den der. Og så stenplæsserpladen. Sten. Nå. Og tage den ned, og så grave huller. Jeg skal lige sætte græs. Fordi så kan jeg grave langt ned. Så hvis de trykker på knappen, eller hugger noget af sandet, så ryger de ned og lander på en hel masse knapper. Nej, det er når de går der. Det er bare noget. Prøv det, som jeg sagde. Okay, bare prøv at gå ud. Jeg skal lige... Prøv at gå ud. Ja, og så grav 2 takker ned. Dup. Og så sæt den til, og så sand. Og så plate. Ups. Boom. Læg. Det er sand. Det må jeg lige lave. Smart, ikke? Her kunne vi for eksempel starte med at bygge lidt af huset. Ja. Hvis du bygger dit hus, bygger mit. Jeg hader, når det lægger. Ja, også smart. Okay, det driver mig til vanvid. Jeg prøver lige at slå ned fra og til. Fra og til, men kan man ikke så? Det hjælper nemlig. Hjælper det også med videoen, så den pauses? Nå, det gør jeg. 4 minutter. 5. Ja, okay, så 5. Prøv at se dernede, hvordan det lægger. Nej, jeg skal lige prøve at se, om der er noget kørende, som der ikke burde være kørende. Ja! Nej, ikke rigtigt. Seriøst.
Seriøst. Seriøst. Du ved godt, jeg spiller med dig. Sådan, nu virker det. Yeah! Woo! Undskyld for den lille forsinkelse. Så. I beklager, men det er, han kan ikke så godt sige noget. Det er hans mors skyld, der har tævet ham. Hvor han stjæler en is. Hun har stjålet en is fra hende. Jeg har vi er selv Jo, du har! Nej. Jo, du har! Nej. Det er derfor, du har et blåt mærke. Hvor har jeg et blødt mærke? Lige der! Viggo, du fik mig til at kaste det. Haha. Op. Jeg sagde op. Ikke hele vejen op. Nej. Men beklager folk. Her kunne være vores fangehul. Ja, men folkens, der kommer nogle ændringer, hvor det kun er Kian, der spiller. En gang imellem. Ja, fordi vi skal jo først lige også kunne lege sammen. Men jeg glæder mig til at få må have det hyggeligt. Imens vi laver videoerne. Den er sgu ikke færdig. Jeg ser også imens vi laver videoerne. Hernede, der kunne jeg lave sådan en fælde, hvor de røg ned i, og så kunne de ikke komme op. Skal lige sætte, så sætter jeg sand. Nej, du skal bygge dit hus. Jeg skal have noget græs. Græs. Så skifter jeg det ud med jord her. Hvorfor? Skal det være græs? Fordi det her skal være et fangehul, hvis der er nogen, der kommer. Ja, men hvorfor skal det græs i et fangehul? Det er jo et fangehul. Men du ved det ikke. Vel? Men hvorfor skal der være græs i et fangehul? Ups. Det skal være... Der. Hey. Det ser vi ham med. Penge? Hvorfor det? Kig op. Jeg kigger på dig med min kikkert. Der er der også lidt... Så er der også kigget til det slikne, vi skal optage. Hvor mange Minecraft-videoer har du egentlig lavet? Ikke ret mange. Men kan vi ikke sige, at vi laver nogle videoer, Eller jeg kunne gøre det. hvor vi kun, når vi kun spiller sammen, så har vi noget, hvor vi siger kapitel 1 og kapitel 2. Og Del 1 og del 2. ja, det er hvis vi har nået til 10, Eller så skal vi sige kapitel 1 og del 2. Det er hvis vi har lavet 2 videoer. Okay? hvor er det? Det her er vores del. Det er del 1, vi kan med at lave sammen. Det er del 1 sammen. Guldpøsserplate. Det vil se fint ud. Nu ved jeg, hvad jeg skal bygge mit hus, Kian. Et guldhus med guldpøsserplate på gulvet. Og som fælde, når man går, og så er der en pøsserplate, som der åbner døren, men også åbner, eller sig mig en gang. tager en klods fra, så der ryger nogle bold. Hvad er det for et spil, som ikke rigtig Boldagtige, de der bold. Bomber. De der bold. De der bold. Jeg må håbe, det er det. Der bare boom. Boom. Og så kommer der bare glas op. Eller der kommer uendeligt op, så man ikke kan flytte sig. Så bare hele tiden med at blive dræbt. Jeg ser nogen, der siger, hvornår bygger du dit hus? Sådan her. Så skal jeg lige hurtigt sætte sand. Så er det her sted, hvor der skal være en lille fælde. Ja, så ryger de ned her. Piu, piu. Jo, det passer faktisk meget godt.
Så sætter jeg nemlig... What? Det kan du ikke. Du skal sætte peso plate. Jo, jeg kan kun med vand. Du skal sætte peso plate. Peso plate. Peso plate. Du skal sætte peso plate. Men vandet må ikke ramme tentererne, fordi så går det hele bare nok. Så springer tentererne intet. Tentererne så springer intet. Siger jeg. Hvad er du godt i? Du skal lige sådan noget sejt noget. Hvad? Det passer overhovedet ikke til os, når vi har sådan noget sejt noget. Men det er fordi, jeg skal lave sådan noget her, så skal der være sand ovenover. No. Det fatter jeg ikke. Du ved heller ikke ret meget om det her, hvad jeg laver. Jeg er nybegynder! Jeg har prøvet sådan noget her mange gange. Undskyld, men jeg er altså nybegynder. Nej, jeg har ikke prøvet det mange gange. Jeg har set det i mange videoer. Du ved godt, at de kan høre det. Ups. Kan I så høre det her? Manis! Og kan I så høre det her? Er det falske penge? Nej, det er altså ægte. Det der er ikke. Jo, det er ægte. Nej, Så det er ægte. man kan ikke bruge dem i Danmark. Det ved jeg godt. Jeg har brugt nogle af mine penge til at få dem. Det er sådan nogle engelske penge. Jeg har sådan her. Vent, så går vi sådan her. Det var bedre. Hvor fint! Det er så nuttigt. Så godt smadrer vi dem igen, når vi har Og ved du du er nuttet. Ups, så må jeg ikke være her. Så skal jeg lave en lille udgang, og så kan jeg sætte igen. Han siger bare, at han er for gammel i den film, jeg lige har set. Jeg har set en virkelig god film. Men en black. Om Spider-Man. Ups, må jeg lige stille noget her, som... Hvorfor dog? Hvorfor sætter du noget der? Sådan, som der er nogen, som gerne vil have, som kan hugges. Diamonds! Og står de oven på diamondset? Nej, du skal sætte Så det hugger hele de til diamondset. Du skal sætte det hele til diamonds. Det hele, du skal smadre sand og så sætte diamonds. Nej, fordi så ryger det ikke ned. Og jeg skulle også have haft noget Men her. de skulle stå ovenover diamondset, for at kunne få det. Hvor blev sandet af? Jeg røg ned i den. Det er måske altid. Sådan der, og så skulle der også have været noget rundt om her. Rulle mig! Hvornår bygger du dit hus? Jeg vil altså også gerne bygge mit hus. Jeg skal lige lave det her. Hullum hej, jeg er en lille fiskedrøg. Hullum hej, hej. Det kan være lige meget det her, jeg sætter bare her nu. Flyver vi op igen. Okay, lad os se om jeg kan en. Så skal jeg lige have den til, fordi jeg har en snødekode, som... Må jeg så bygge lidt på mit hus? Ja, jeg skal lige have en snødekode. Okay. Hvordan folk? Jeg vil du lige sove for Kian, så han ikke behøver at sove. Hvor fanden er en seng? Noget der. Dumme seng. Du skal ikke komme i seng. Hvorfor? Fordi jeg skal prøve at se, om den her snydekode, jeg har, virker. No! Undskyld, Franklin. Jeg sætter i en seng. Okay. Jeg kan ikke sætte i seng.